Yes. Jeg kan næsten ikke. Jeg kan ikke følge med, fordi jeg er gammel og træt og sådan noget. Men derinde ved Folketingets trap, det er jo et historisk besøg, jo. Og nu ved jeg ikke, om der står et med et russisk flag. Det der røde blå, det jeg tror ikke, det er russisk flag. Så det kan godt være, at der står en der med russisk flag. Jeg ved ikke, hvilken land det flag er fra. Det ligner altså lidt russisk flag, det der. Så der er en, der stiller sig derop og provokerer det der hvide og hvide blå rød flag, hvilken flag det er. Jeg tror ikke, det er Ukrains flag. Så jeg tror simpelthen ikke, der er kommet med et russer flag, men de står der på Folketingstrappen til Folketing. Så Zelensky skal ud og blive hyldet af den danske folk. Der kunne jeg selvfølgelig have kørt ind. Jeg ville så have haft en bil eller knaller. Så det gør jeg altså ikke. Så der, han skal også ind til dronningen Margrethe og hilse på dronningen og sådan noget. Og så kommer han sikkert også ud der og skal vinke og sådan noget. Så det kunne Mongo TV kunne simpelthen have stået der og filmet Zelensky der. Kommet under 100 meter tæt på ham og sådan noget. Det gjorde jeg så ikke. Nej, jeg tror simpelthen ikke, der står der og vifter med et russisk, jeg tror det er et russisk flag, det der. Så hvorfor de ikke fjerner sådan en person? For der bare kommer og provokerer dem, og det gør, der kommer altid sådan nogle mennesker, fordi de kommer i medier og sådan. Så men det er ikke derfor, jeg gør det, jeg kommer jo ikke mokke TV bare for at komme på video. Jeg er YouTuber. Nej, jeg tropper ikke op der med Mongo's stort skilt, der står Mongo TV. Står der. Fordi altså lige da jeg kommer på TV eller sådan noget. Så det er sådan set for, er nu heller ikke andre YouTuber, der gør det. Der er heller ikke andre YouTuber. Kendte danske unge YouTuber, som tropper op der. Med deres skilt på deres YouTube-kanal eller sådan noget. Så der er også skarpskytter og sådan noget. Der er politi op på tagen og sådan. Så det er klart, ja. Så når han skal videre til et andet land i eftermiddag, det kan vi også lige få med på video. Vi kan lige finde ud af, hvilket land han skal til og sådan noget. Jeg er svært ved at følge med, fordi jeg vågner helt vildt søvndrukken. Hver morgen og sådan noget. Kameraet er ved at være helt tør for strøm. Så lige husk, at jeg må lige nødt til at stoppe igen. Men det der F-16 fly, det bliver altså totalt endnu mere kendt, end det er forvejen. Fordi nu kommer det der F-16 fly, kommer til at... Der står politiet, står rundt omkring her. Op på tagen og sådan. Nej, F-16 fly er mere rigtig kendt i forvejen. Det bliver endnu mere kendt nu, fordi nu kommer de til at flyve rundt ned i Ukraine. Og den der ukrainske krigspropaganda afdeling, de vil så bruge at lave videoklip, hvor de lægger musik til for alle de der F-16 fly, der flyver rundt dernede. Det er jo så for endnu flere regeringer i Europa, som har gamle F-16 for dem, når det bliver kommer på video og sådan noget, og kommer op. De laver sådan nogle musikvideoer med hiphop musik og sådan noget. Så får de nok lyst til at se, endnu flere får lyst til at sælge en F-16 fly. Og så er der altså også mange andre, også F-15, man kan jo så fortsætte til andre fly. Der er også F-14 og F-15 og sådan noget. F-18 og F-22, og så er der også alle de der franske Dassault Falcon, tror jeg det hedder. Og Mirage, der er masser af jægerfly. Italien har også jægerfly. Så jeg tror nu ikke, at Rusland begynder ikke at donere jægerfly til Ukraine. Rusland har 10.000. Rusland har 10.000. Se, der står tak Danmark her. Der står bevar Ukraine, tak Danmark. Så der er jo det, man er så på vej ud af døren nu, han er på vej ud, han skal tale ved Folketingstrap. Det synes jeg også, vi lige skulle med. Jeg synes, at stoppe og lige putte noget strøm på kameraet.